Hej og velkommen til den 6. video på webpenge.dk. Mit navn det er Halvdan Tim. Og mit navn er Lars Bo Thomsen. Her til vores 6. video, der har vi valgt titlen Sådan får du flere salg ved at øge din troværdighed. Og netop det der med troværdighed, hvad er der med det? Normalt snakker man kun om troværdighed, når vi er inden for området SEO. Men i dag vil vi i den her video prøve at kigge på, hvordan troværdighed SEO hænger sammen. Og her har du det første eksempel, vi vil give. Det første eksempel, for at springe direkte ned i noget konkret, det er det site, jeg har, der hedder youth.dk, en udbudstjeneste for advokater. På youth.dk, der har jeg lavet knap 20 videoer. Et eksempel på en af de videoer, det er om skødeskrivning på siden om skødeskrivning. Der er en kort video om, hvad det er, hvad det koster, hvorfor man skal gøre det osv. Den video, den har betydet, at de besøgende, der er på siden, de er mindre tilbøjelige til at gå tilbage til søgemaskinen, altså det, der hedder bounce raten, den er faldet. Samtidig med det, så er tiden brugt på siden per besøgende i gennemsnit steget ganske betragteligt. Og det her, det er to signaler, som Google bruger til at vurdere kvaliteten af din hjemmeside. Hopper folk bare tilbage, altså at der er høj bounce rate, så kan Google se, de fandt ikke, hvad de søgte, og derfor er det formentlig et dårligt resultat. Det når de slet ikke til nu, fordi de bliver på siden og ser videoen, og så er de endda mere tilbøjelige til at konvertere, fordi at det er troværdigt, at jeg har lavet en video om emnet, og rent faktisk står frem med person og forklarer dem det på et andet medie, end de er vant til. Og derudover så får du faktisk også flere kliks ude fra søgeresultaterne. Du har lavet den her markup af dine videoer, som gør, at du får en snippet, som du ser her. Et lille billede af videoen i søgeresultaterne, på mit søgeresultat simpelthen. Og det har så resulteret i, at du får en højere klikrate, og dermed flere besøgende. Ja, hvilket igen betyder, at Google kan se, at der er flere og flere, der klikker på mit resultat, så er det også et bedre resultat. Google lever i syvende og sidste ende af at levere relevante resultater til deres brugere, og når de tror, at når mit resultat er mere relevant, fordi der er flere, der klikker på det, så bliver det også ført op i søgemaskinerne. Et andet eksempel, det er et site, Lars har. Ja, jeg har en hjemmeside, der hedder flyttehjemmefra-guide.dk, hvor jeg arbejder rigtig meget med at skabe troværdighed. Jeg er selv afsender på alle mine artikler. Mit navn er Lars Bo Thomsen, og jeg skriver en artikel, og jeg har en omside, hvor jeg præsenterer mig selv. Og derfor har nogle aviser faktisk taget henvendelse til mig, for at høre, om jeg ikke vil give nogle tips til deres avis til en artikel. Og så er jeg faktisk gået hen og blevet lidt en ekspert inden for det her område med at flytte hjemmefra. Og det har så givet mig en rigtig god troværdighed, og folk er lige stille begyndt med at linke til mig, fordi nu er jeg den her kilde, den her troværdige kilde inden for det her emne at flytte hjemmefra. Så dit arbejde med søgemaskineoptimering fremadrettet på Flytte Hjemmefra Guide, hvordan bærer det præg af, at du nu er en faktisk ekspert på emnet? Det betyder egentlig, at jeg ikke behøver at lave links længere. Nu skal jeg bare koncentrere mig om at lave godt indhold og blive ved med at arbejde med min troværdighed. Så kommer linksene simpelthen af sig selv i dit tilfælde? I det her tilfælde, ja. Noget andet, vi også gerne vil tale om, det er brugen af anmeldelser på en site. Det handler nemlig i høj grad om det, der hedder flokmentalitet. Altså er der 15 mennesker, der har sagt, det er et helt vildt godt produkt det her. De giver det 5 anmeldelser, så tror jeg nok også, at det er et godt produkt. Det er hele essensen bag Trustpilot også. Netop Trustpilot, det bruger jeg faktisk på youth.dk. Over i højre side af sitet, der er der en boks med de seneste 3 anmeldelser, Youth har fået på Trustpilot. Og hvad har det betydet? Det har simpelthen medført, de 3 anmeldelser her, som folk kan se, når de står og skal til at konvertere på mit site, så kan de se lige ved siden af min formular, så er der 3 andre, der har gjort det samme, og som er rigtig glade for det. Det har betydet, at min konverteringsgrad den er øget med 24%. Altså 24% flere har været inde på min side og konverteret, gjort det, jeg gerne vil have, lavet et salg på en webshop, hvis det var det, fordi at de kan se, at andre de kunne rigtig godt lide det resultat her. Og det er sådan direkte målbart på bundlinjen. I den grad. 24%, det betyder rigtig meget. Og derudover igen, så har du lavet den her markup af dine anmeldelser, og du får dem så ud i søgerstallet. Og så står der så, hvor mange stjerner, noget grafik ud i søgerstallet, der så giver dig en klikrate, der er højere end normalt. I kender det sikkert fra, hvis I søger på en film på IMDb, at så står der, i søgeresultaten, I søger på en film, og så i IMDb's resultat, der står der 5 stjerner, hvis den har fået 5 stjerner, eller selvfølgelig 4 stjerner, hvis den har fået mindre stjerner. Så I kan se, hvor meget brugerne har givet den her i anmeldelse direkte i søgeresultaterne. Og nu vil vi snakke omkring IMDb, så skal I måske lidt mærke til, at de både har en video herude, og de har anmeldelser. Og som ofte så ligger de nummer 1, når du laver en søgning på en film. Det får de selv sagt rigtig, rigtig mange kliks på. Det er, hvad vi vil sige for den her gang. Vores opfordring den skal klart være at arbejde på din troværdighed, ikke alene fordi det øger konverteringen på din side, men det spiller også i den grad ind på søgemaskineoptimering, så hvor mange personer du får ind på siden, og så man kan konvertere på den. Vi håber, I vil bruge det, og I vil begynde med at arbejde med troværdighed fremover. Tak for den gang. Hej.